om, hvad der ligger i begreberne at være kreativ og innovativ og entreprenant. Hvad det vil sige at udvikle innovative kompetencer, når man arbejder med læring. Vil du med en tur til Egypten? Ja, det vil jeg gerne. Okay. Der i Egypten, der skal vi ned og se en jonglør. Okay, har sådan en jonglør en mund? Ja, en lille kortmund. En kortmund. Har påfugle også sådan en kortmund? Ja, nogen er måske den der lavet af glas. Nå, spiser sådan nogle påfugle lavet af glas. Spiser de jordbær? Ja, det er jo en hel ret. En hel ret. Kan man få en parfume, der dufter ret? Ja, måske. Men det kan godt være lidt svært. Hvad er sådan svær, når man svinger det gennem luften? Kommer der så luft? Ja, jeg tror det er mere, hvis du får et krogsværd. Et krogsværd? Kan der kravle edderkopper på sådan en krog?